3, 1, 2. Yeah, boy! En gang til. Mikkel, du skal lige på. Nej. Slås. Der. 2, 6, 3, 1, 3, okay? Og så 3, 1, og så 2. Du skal bare 4, Mikkel. Okay, nu ved jeg det. Oh my god, Mikkel. Det kommer til at tage over det her. Jeg er så dårlig. Kom nu. Okay, kom bare. Du trækker forkert. Du trækker på den der. Okay. Nej. Jamen, jeg kan. For helvede. Jeg gjorde det rigtigt. Sig det. Nej. Jeg gjorde det. Mikkel, læg din finger om på midten. Okay, er du klar? Lad os lige, jeg skal nok trykke. Mikkel, den eneste, der trykker. Mikkel, den eneste, der trykker. Mikkel, lad os trykke. Det bliver sjovt, det er ikke. Jeg gjorde det. Den har jeg kan godt lide den her. Du trykker. Mikkel, se sådan her. Okay. 1, 1, 2, 3, 1, 2, nej! Fordi du mener. Nej, Mikkel, det er 3. Det er 1, det er 3, det er 1, det er 2. Okay, nu ved jeg det. Hold din fingre væk fra mit klaver. Mikkel, det er til skolen. Det får mig til at tage så lang tid det her. Hvis Mikkel han så bare kunne gøre det. Jeg ved ikke, hvor lang tid det tager at lære ham at spille hele sangen. Jeg gjorde det! Prøv det! Okay, nu er det en af jeres tur. Jeg vil ikke vide, hvor lang tid det tager Mikkel at lære det der. Skal vi sige 2 år? Ah, 4. Det var en skildpadde, der dabbede. Ja, det er den største.